Ja, velkommen til, Michael. Tak, bror. Og hvad er det, vi har i dag? Det er noget, der kommer til at brænde som en i helvede. Snakker Jolokia, og Michael han er testperson. Chilesmagning.dk. Jeg har en kop her med vaniljecreme i, til at tage det værst. Ja, giv den lige 10 sekunder. Ja. Er den god? Sådan, prøv at forklare, hvad det der sker, Michael. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg vil kalde det en snært og tortur. Er det fest? Ej, spiste du en hel, skat? En hel, ja. Ikke har rigtigt. Nej. Stop det så. Nej. Hvad er det skyr, det der? Nej, det er vanilje. Det er vaniljecreme. Fordi jeg kan jo ikke lide mælk. Det er 10 minutter, hvor det er stemt, Michael. Og det bliver værre endnu. Det er sådan 500. Jamen, det er nu. Du skal lige op og på. Man fortryder lidt, man gjorde det bagefter, så har man det godt. Hvorfor skulle du til det her nu? Jeg føler egentlig, at jeg skærer min tunge af. Hvorfor skulle du til her nu? Jeg ved det ikke. Nej. Må jeg lige tage en tår der? Er det ikke? Lækker vaniljecreme. Og den bliver lidt værre endnu. Og så lige sådan 10 minutter, så går det nedad igen. Synes du har lidt våde øjne? Jeg er meget Hold da kæft. tanken om at skrige, den lægger mig ikke fjern lige nu. Hold nu kæft. Den brænder. Hvordan er det herinde, tænker jeg, Solar Plexus? Ej, ikke træk vejret ind. Nej, det tror jeg heller ikke. Man skal i hvert fald ikke tage vand. Hvordan gør det her? Ja, men jeg er som om, jeg spiser kælkul. Jeg kan ikke styre mine tårerne. Nej, ikke vildt. Ja. Alle væsker. Det er godt for forkølelsen, skat. Ja. Bortset for det, der måske kommer ud igennem kønsdelene. De bliver der endnu i hvert fald. Lige hos deres fingre i hvert fald. Hold kæft, det er stærkt. Ja, ikke? Det er vanvittigt. Jeg synes, at du Kan jeg meget godt. Ja. Altså, jeg kan mærke sved, Du sveder godt nok meget. varmen og... Jeg finder det, jeg Det er meget, altså. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men man kan ikke... Du kan ikke kontrollere, Nej. Du kan ikke gøre noget. Nej. Jeg kan sidde og vente på, at der måske opstår noget, der minder om vinter inde i min mund helst. Køligt, lækkert. Men ellers så vil jeg sige, det er lidt opreklameret med, at det er stærkt. Så den der Carlin Reaper, den der fakt, den kan næsten være dobbelt så stærk. Eller halvanden gang. Der var en nødt prøve. Ja. Den her, den er meget fin til mig, synes jeg. Men det er fint nok, nu har jeg gået med en forkølelse i en uge. Jeg tror, at den er blevet sparket ud af systemet nu. Ja, tror jeg. Altså, jeg kan da mærke samtlige ting igen. Der kommer væske ud af. Hold nu kæft, det er stærkt det her. Men det er værst på tungen, synes jeg. Ja. Hvad med ørerne, for man kunne mærke noget der? Altså, ja, det er sådan lidt en trykken, vil jeg sige. Men, ja. Men du kan godt mærke, at det længere tid, man har den i munden. Det vildere bliver det ikke. Og hvad? Det længere tid, man har den i munden. Man har bare lyst til at synge den, sådan ret hurtigt, ikke? Ja. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel. Nej. Din stemme er blevet sådan lidt mere grødet. Grødet? Ja, det er den godt nok så meget mere varm. Jamen, jeg tænker, at det er vel alt snot, der render ned. Ja. Altså, jeg kæmper både med snot og spyt og sved lige nu. Ja. Måske det hele der samlet ind i min mund. Nej, Christine. Så man går ned igen nu. Ja. Gør den.